Når vi bliver hjælpetrænere i forening, så kommer vi med i vores ungegruppe, som hjælper til forskellige arrangementer og er frivillige til meget af det, vi så bliver spurgt om. Og der er flere i byen, der ved, at vi er der, så hvis de skal have et arrangement, så kan de godt finde på at spørge UPG, om de har nogle unge, der vil hjælpe. Og når vi så får vores ungdomsuddannelse, så forpligter det lidt mere, fordi så har vi fået en uddannelse i, hvordan vi sådan skal træne børnene. Og så forpligter det lidt mere til, at så skal vi komme til de ting, der bliver arrangeret, og hjælpe med det. Så har vi ikke kun rollen som den træner, vi er lige pt. Så har vi rollen som at møde op til et arrangement på måske 2 timer, hvor vi skal hjælpe med noget aktiviteter til en fodboldkamp eller et eller andet. Og det er så frivilligt arbejde, men vi er forpligtet til det, på grund af, at vi er en del af ungdomsgruppen. Men det er ikke fordi, det kræver det store arbejde. Det er ikke sådan en sur pligt. Nej. Det er hyggeligt at gøre det, fordi man er der med de andre ungledere, og der er en masse glade børn, man hygger sig med, leger med, eller træner et eller andet. Vi giver også dem, vi har på efterskole lige pt. Som er ung, som egentlig er instruktør. Dem hiver vi også hjem til et arrangement, så de lige bare en enkelt gang måske, så kan de være med til. Den måde, vi så bliver spurgt på, det er enten ved sms fra nogle af dem, der står for det, eller ved et opslag i vores Facebook-gruppe, hvor man så kan skrive, at jeg er på, når jeg kommer. Ja. Eller jeg kan desværre ikke lige, jeg har en eksamen i morgen, eller sådan et eller andet. Ja, og det gør.